Kommer Løkke til at sige, prøv at høre, der er kun en, der kan det her, det er mig? Jamen altså, jeg har lyst til at sige, at det gør han. Men det er også for at give det her lidt sovs og kartofler. Men hør nu her. Hvis vi skal kode det ned til, ikke om det er sandsynligt eller ej, men den mest, kan man sige, den stærkeste modkandidat til Mette Frederiksen, det er Lars Løkke Rasmussen. Og selvfølgelig sidder han og kigger på, hvad er mulighederne for at manøvrere. Han har ikke sit portræt op på Christiansborg endnu, selvom han har været statsminister 2 gange. Hvorfor har han ikke det? Fordi han siger, det venter vi med, til vi ved, om det er game over. Altså, du ved, han har i sit mindset, der er slet ingen tvivl om, at han har for længst tænkt den her tanke igennem. Og han sidder også og driller os nu, og det er derfor, han svarer, som du lige sagde, ja. Derfor han svarer sådan, så vi bliver holdt lidt til ilden. Nå, er der noget med Lars Løkke? Og det bliver ved med at være en samtale, og han er statsmand og bla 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 bla. Sagen er, at det er jo også fordi, vi godt kan lide dramaet, så det kunne være skønt, hvis det bare han gjorde det, men Knud har jo ret i, hvis vi lægger det op i, hvad er sandsynligt, hvad er usandsynligt. Det er ikke sandsynligt, at han gør det, men altså, skal jeg spille 100 kroner på et eller andet, hvor jeg skal have mange penge igen, så skulle det være, at Lars Løkke han går efter at blive statsminister.